Er det ikke ulovligt at gå i burka i Danmark? Er du klar over, at din påklædning er ulovlig? Nej, det er det ikke. Det er ulovligt at gå i burka i Danmark. Du må ikke få fuld tildel i Danmark. Det er ulovligt, det du gør. Men du må ikke have den påklædning på i Danmark. Hvad siger du? Hvad siger du? Det er jo ikke nogen burka. Jamen så niqab eller hvad det er. Men hvor er det ulovligt? Hvorfor blander du dig, hvis jeg ikke må blande mig? Jamen, det er heller ikke en burka, det der. Hvad vil du så kalde det? Hvad? Hvad vil du så kalde det? Jamen, det er som det der. Det er det samme. Nej, det er det ikke. Det er da ulovligt, det der. Du må ikke. Hvad siger du? Det er mobning. Jeg kan ikke høre, du siger. Er du ansat i politiet? Nej, hvorfor tror du det? Så blander du dig udenom. Jeg må da gerne sige til damen, at hun har lovlig påklædning på. Det er ikke fucking, det er mobning. Mobning? Ja. Det er det ikke. Din påklædning er ulovlig. Det er ulovligt at gå rundt sådan der i Danmark. Og det siger jeg bare, det er da selvfølgelig ikke mobning. Og nu skal du heller ikke blande dig. Det er ikke dig en skid, eller hvad? Jeg skal ringe til politiet. Vent. Hvad siger du? Jeg skal ringe til politiet. Ja, det må du gerne. Ja. Ja. Vent. Jamen, jeg er herinde. Ja. Ja. Raciste. Nej, racist nu? Ja, du... Jeg har da ikke snakket om race. Jeg har da ikke nævnt noget om race. Det er jo dig, der er racist. Du begynder at snakke om race. Du er en forbandet racist. Hvad var der med? Jamen, hun kalder mig racist, fordi jeg siger, at hendes påklædning er ulovlig. Man må ikke gå rundt sådan der klædt i Danmark. Og så er jeg lige pludselig racist, og så vil hun ringe til politiet, og får hun da bare igen, altså. Det giver jeg da ikke. Det er jo ulovligt. Du må ikke gå rundt sådan her i Danmark. Det er blevet vedtaget. Det er ikke noget, jeg har besluttet. Nu er tilbage her. Hvad siger du? Kom til kundeservice. Jeg skal gå til politiet. Nej, jeg går lige og handler. Men hvis du ringer til politiet, så vil jeg gerne tale med dem udenfor. Jeg er kundeservice. Det er sådan i Danmark, at du kan ikke gå rundt og kommandere og skal bestemme over folk. Jeg ved godt, man synes i muslimske lande, at danskere og ikke muslimer, de er undermennesker. Men sådan er det ikke i Danmark. Der deler man ikke folk op i undermennesker og overmennesker, som man gør i islam. Så du kommer ikke her og skal kommandere med mig. Jeg skal gå et eller andet sted hen for at tale med politiet. Hvis politiet vil tale med mig, så politiet kommer til at tage fat i mig. Og så skal jeg nok tale med dem. Men det jeg siger til det er bare... Nej, jeg siger, din påklædning er ulovlig. Det er alt, hvad jeg siger. Det er ikke påklædning. Hvad er det ikke påklædning? Jeg fortæller bare, at damens påklædning er ulovlig, og så kalder hun mig racist. Så er det mobning, og så kalder hun mig racist af muligt. Er det ikke overlødigt? Er det ikke med præsident sagt? Hvordan kan du sammenligne det der med det, du render rundt med? Det er en ulovlig islamisk påklædning i Danmark, og det siger jeg bare til dig. Og jeg siger endda stille og roligt, og så burde du kalde mig racist og kalde mig mobber. Vil du ikke lige lade ham passere, der står en af gangen forbi der? Så men jeg vil gerne tale med politiet. Jeg er inde i butikken, så de kan bare komme over til mig, det er fint. Nej. Hvis du har et problem, så må du ringe til politiet. Ellers skal du skride af helvede til at lade mig være i fred, ikke? Hvis du vil bestemme over folk, så pis det et muslimsk land at bestemme over folk. Jeg er kristen, og det er mit land, det her. Sådan nogle muslimer som dig får aldrig lov at bestemme over mig. Pis hjem til et islamisk land, hvis du bestemmer over folk. Halløjvagt. Hvad sker der? Der går over på de andre. Nej, der kommer en... Hvad fanden der er hullerfejl? Du aner ikke, hvad der sker. Jeg giver folk igen, når de angriber mig. Nej, det gør jeg ikke. Jeg giver folk igen, når de angriber mig. Og det er det, der sker her. Hvis ikke du kan acceptere det, så må du finde et andet arbejde. Danskere er normalt ikke sådan, at de lader sig svine til, og så finder sig i det. Danskere er normalt sådan, at de giver igen, hvis folk finder dem til. Og det er det, du oplever her. Og det er det, folk oplever. Det er det, folk ikke kan finde ud af. Sådan er danskere normalt. Det er sådan, som jeg er. Jeg vil ikke finde mig i jeres pisse. Jeg vil ikke finde mig i, at du skal komme og bestemme, Frederik, om jeg må sige eller snakke med folk, eller give folk igen. Jamen, du skal lade mig gå og råbe herinde i hvert fald. Jeg giver folk igen. Når folk råber mig, så får de igen. Så er det bare. Du skal lade mig gå og råbe herinde. Ja, det er rigtigt. Ja. Men hvis folk skal med at råbe mig... Hun råbte overhovedet ikke dig. Hun har også råbt mig, hun kaldte mig racist, og hun har kaldt mig mobber, tror jeg også, hun kaldte mig faktisk. Er du undtaget mundbind også? Hvad kan ikke så være rav, nej. Hvad har det med samtalen at gøre, vi har her? Jeg lukker den bare lige ned. Hvad har det med samtalen at gøre, vi har her? Det har meget at gøre. Igennem hele butikken. Nej, det er ikke noget. Nej, mundbind er fritid at se. Du får lov til lige at handle færdig i ro og fred, ellers så beder vi dig om at forlade butikken. Okay, så jeg er blevet smidt ud af butikken, eller hvad? Nej, det siger jeg ikke. Jeg siger jo, til dig, det gør du. Du får lov til lige at handle i ro og fred, stille og roligt, og ellers så forlader du butikken stille og roligt. Okay. Der er ikke nogen grund til, så vil jeg sige til dig, Kim Ane Skyt, at jeg kommer aldrig tilbage til den her lortebutik. Jamen, det er og jeg køber heller ikke noget her. Jeg gider slet ikke købe noget af ham her muslimsager. Nej, du skal holde dig væk fra mig. Slå mig røve mig. Vi er privatejet virksomhed. Du kan godt høre, at vi står og har en samtale. Du blander ikke noget. Ja, men jeg er også informeret inden. Du skal lade mig at røre ved mig. Du skal lade mig at røre ved mig. Jeg ikke. Bare værsgo. Nej, ikke noget værsgo. Du skal pisse af, vi står og snakker sammen. Skyd med dig. Værsgo. Lad mig at røre ved mig. Du skal lade mig at røre ved mig. Det er ulovligt, det der. Nej, det er ulovligt, det der. Hvorfor skubber du mig? Jeg skubber ikke. Du har godt nok en mærkelig måde at opføre dig på. Jeg tror, jeg vil filme dig lidt. Nej, jeg må gerne filme dig. Det må du ikke. Det må jeg gerne. Nej, det må du ikke. ikke. Men du må gerne slå mig eller hvad? Lad mig at røre ved mig. Jeg slår ikke. Lad mig at røre ved mig. Pis du af med dig. Lad mig at røre ved mig. Ud med dig. Lad være med at røre ved mig. Nej, du har bedt mig om at handle færdig. Du bedt mig om at handle færdig, og nu kommer han med vagten og smider mod. Det er derfor, at du ikke vil komme tilbage til den her. Jamen det betyder ikke, at jeg vil handle færdig. Okay. Hvad fanden er du gang i? Bare lad de her lortevarer stå, vi skal ikke handle her mere. Lad være med at skubbe til mig, siger jeg til dig. Pis af med dig, mand. Skud med dig. Skud nu med dig. Hvad er dit problem?
Lad mig være. Værsgo. Ja, Lad mig være. Hov, nu kommer de muslimske ven. ja. Ja, se. Hov, slip mig lige. Slip mig lige. Lad med at tage mig på halsen. Jeg vil gerne snakke med politiet, fordi jeg har ikke lavet noget til ham. Nu er du ulovlig igen jo. Din påklædning er ulovlig. Din påklædning er ulovlig. Så her møder vi muslimpolitiet, som er kendt ud som vagt, som forsvarer den her muslimske immigrant i Danmark, som går rundt med ulovlig påklædning og han bliver rigtig sur nu. Lad mig at tage fat i mig. Slip mig. Slip mig dog. Hvad er der vej med dig? Hvad fanden er der vej med dig? Lad mig være. Hvad er der vej med dig? Så her møder vi en muslimbetjent, som synes, at man skal håndhæve sharia-lov i Danmark. Vi har lige mødt en kvinde, der går rundt med, hvad der lige er en burka, hvor man kun kan se øjnene. Og så kommer der en ikke-dansk mand, som er ansat i Danmark til at varetage sharia-lov i Danmark. Det er ham her. Hvad er dit navn? Jeg vil gerne lige have dit navn. Jo, når du har været lagt hen over mig, så skal jeg have dit navn. Du har lagt hen over mig, jeg vil gerne lige have dit navn. Lad mig være. Jeg vil gerne have dit navn. Nej, du har lagt hånd på mig flere gange. Hvad hedder du? Det er privat område. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Hvad er dit navn, når du går rundt og tager fat i folk fysisk? Hallo, taber. Hvad er dit navn?